Jeg havde sådan et traditionelt skrivebord med et stak skuffer i den ene side, og dernede i bunden, der lå fondens regnskaber, og de blev så trukket frem, når der skulle være fondsmøde. In 2023, Novo Nordisk AS became Europe's most valuable company. But if we rewind less than 20 years, dramatic negotiations could have changed the fate of Novo Nordisk forever. The discussions also provide a clear answer to a frequently asked question. Aren't Novo Nordisk AS and the Novo Nordisk Foundation one and the same entity? A century ago, Nobel laureate August Krull laid the foundations of Novo Nordisk when he obtained the rights from Canadian researchers to produce newly discovered insulin. In just 3 months, he and diabetologist Hans Christian Heerdon developed a method to extract and produce the hormone that has since saved millions of people from certain death. Men de har jo ikke nogen penge til det her. Det er de godt klar over. Han allierer sig så med den mest moderne lægemiddelfabrikant, vi har i Danmark, nemlig Apoteker Kongsted. Og han har ved siden af en mindre fabrik, Løvens Kemiske Fabrik. For Krull, this is an idealistic project for the public good. He therefore asks Kongsted to make his factory available cost-free. Så siger Heerdon og Krull, de får pengene tilbage efterhånden. Og det må han jo så tro på. The profits soon cover Kongsted's costs, but... Kongsted skal til at indgå aftaler om eksport, og han har ikke noget papir på noget som helst. Han går hjem og pusler med et udkast til vedtægter. The production company must be owned by a foundation, which then distributes the profits. But Kongsted wants the insulin factory to be called Leo. Krull and Heerdon say no thanks. A compromise is agreed. The company will be called Nordisk, but the insulin will be named... Leo, og det kom de jo så til at hænge på i mange, mange år efter. An even greater conflict arises with Krull's faithful supporters. Harald Petersen, som maskinmester og producent af Krulls mærkelige tanker og idéer til apparater, var med inde i alle detaljer. Harald recruits his brother, Torvald. But he falls out with Heerdon, and the brothers leave Nordisk and create Novo, kickstarting 65 years of intense rivalry, until 1989. Jeg kommer så en aften til at tænke på sådan en romersk arena, og nede i den, der løber to virksomheder rundt, som har bestemt sig til, at de skal være insulinkonger og kæmper med hinanden. Og rundt omkring på hele randen af amfiteatret, der sidder de store virksomheder og venter på at slå ned, når vi er kørt trætte. A merger seems sensible. Grundstenen for fondens virke, det var, at den skulle bevare en bestemmende indflydelse i virksomheden. Og det skulle i hvert fald være således, at den i en børsnoteret virksomhed havde stemmemajoritet. Her, der kunne vi bare lægge to fonde sammen, uden at der gik en krone ud af firmaets kasse. In the first years after the merger, the Novo Nordisk Foundation is run from the director's desk drawer. But in 1992, it gets its own management. Midlerne var ved at blive så store, at skrivebordsskuffemodellen, den var ikke holdbar i længden. Og så havde jeg altså været i Novo-systemet og i det almindelige forskningssystem, så længe så det blev jeg så udvalgt til. The foundation finds a new home, but the separation is far from complete. Man har set eksempler på, at en fondsbestyrelse og en industriel bestyrelse har forskellige dagsordner og modarbejder hinanden. Jeg bilder mig ind, at forslaget kom fra mig, om at vi jo kunne vælge den samme bestyrelse, som var i selskabet, til at være bestyrelse i fonden. Og sådan blev det.
Når klokken den er 11:30, så kunne Mads Øvelsen, han sad så der i direktørstolen, ikke? Så kunne han rejse sig op og flytte sig ned lidt bagved, og så kom Ulrik Lassen ind og satte sig der. Og så brugte vi lige 30 minutter på at klare fondens forhold. Når Novo Nordisk Industri-selskabet rapporterede til Novo Nordisk Fonden om, hvad der foregik, ja, så var det jo kun de to videnskabelige repræsentanter, der fik det som nyheder. Alle vi andre vidste det jo på forhånd. Fonden havde generalforsamlings flertal og kunne dermed sammensætte selskabets bestyrelse, som så kunne godkende selskabets dispositioner, som bestyrelsen så besluttede at fremlægge til godkendelse for generalforsamling, som også var fonden. Det var ikke den smukkeste sammenhæng. When Novo Nordisk AS splits up in 2000, things are tidied up. It ended up then with the structure that still exists, where the foundation sits at the very top and giving the task to just hand out grants, whereas the asset of the foundation was set to be managed by the Novo Holding, including then the ownership of Novo Nordisk, and at the same time the enzyme division was separated into a separate company. Nevertheless, Novo Nordisk faces challenges. Vi er jo sådan set bagud med det meste. I stigende omfang kunne vi se, at industrien begyndte at kigge på global udvikling. Og det var jo det lys, vi kiggede rundt omkring for at se, om vi kunne finde virksomheder, med hvem vi kunne lave et samgående. A merger would not be without problems. Fonden havde på daværende tidspunkt ikke penge nok. Et eventuelt meget stort opkøb ville betyde, at fonden ville skulle reducere sin ejerandel og dermed sin indflydelse. The foundation may have to give up its influence in order for the company to survive. A decision is taken that relinquishing this control would take place if, and only if, it is necessary. Det skal være nødvendigt for selskabet, at man fra fondens side opgiver den bestemmende indflydelse. A surprising announcement soon puts this to the test. Vi kigger efter forskellige europæiske partnere, som kunne være interessante for os. På det tidspunkt havde vi jo næsten ingen forretning i USA. Så derfor var hovedagendaen, at vi skulle på en eller anden måde gøre os stærke nok til, at vi kunne udvikle lægemidler, som passede til det amerikanske marked. The idea is that a merger with Serono would provide strength. Jeg må sige til ham, at det kan jeg ikke acceptere. Jeg fandt, at det var et dårligt forslag. Det at gennemføre en fusion med et schweizisk foretagende, som ville kræve, at Novo Nordisks hovedkontor skulle flyttes til Schweiz. Der blev lavet både en case på, hvis vi gennemfører fusionen, og hvis vi ikke gennemfører den. The foundation's board makes the final decision at a meeting under the code name Project Sandra. Ud af det kom, at der var ikke nogen nødvendighed. The foundation rejects the merger proposal. Hvis du havde set mit sind i de første 14 dage efter beslutningen, så tror jeg ikke, det var sådan boblende positivt. Det er da klart, fondsbestyrelsens beslutning har formindsket vores kompas. Ikke altså, den har sagt, vender tilbage til skolebænken. Når man ser tilbage på det, så kan man jo kun sige, at der var det fornuftige af fonden. Vi kunne måske godt have solgt casen omkring Serono bedre, men jeg skulle ikke have hængt alt for meget op i julegranden, hvis ikke jeg vidste, at vi kunne levere varen. Man kan selvfølgelig sige i dag, at fonden måske havde ret, men det er jo selvfølgelig på baggrund af, at man ved jo ikke, hvad der andet kunne have været blevet til. Det var den første gang, jeg oplevede i hvert fald, at fonden trådte i karakter og trådte på bremsen. Og det var selvfølgelig en overraskelse for alle i systemet, fordi det har man ikke prøvet før. It was a traumatic event, I would say, for the people involved. And that could probably have led to an irreparable disagreement in between the owner and the operations company.
Hvis man fortolkede nødvendighedskriteriet, som man endte med at gøre det, så betød det jo sådan set, at vi ikke kunne lave større opkøb. Og det var, synes vi, en spændetrøje. However, a solution emerges unexpectedly. Nærmest ved held, kan man sige. Lilly havde mødt patentudløb på deres antidepressiv og fokuserede sådan set ikke rigtigt på deres insulinforretning, og det åbnede døren for, at vi kunne trænge ind på det amerikanske marked. With new and improved diabetes drugs on the shelf, things really start to pick up for Novo Nordisk AS. Shortly thereafter, the company succeeds in developing the hormone GLP-1 as a medicine for diabetes and obesity. When you look upon this today, wow, both the shareholders of Novo Nordisk as well as the entire Danish society should be extremely thankful. Når jeg tænker på min skrivebordskuffe, så tænker jeg på alle dem, der kom ud og tog over. Folk, som kom med en viden om, hvad selskabet stod for, og som har drevet denne her fond til, hvad den er i dag. Novo Nordisk kan ikke længere ligge i en skrivebordskuffe, og det kan fonden heller ikke.